Nyhavns træner, Kasper Fønlev, har du en kommentar til kampen? Jamen, som jeg sagde til drengene, at de skulle gå ud og kæmpe for skolen. Nu der var så god opbakning til dem i dag, og der kan jeg kun være stolt af dem. Og den taktik, vi lagde for dagen, den holdt de hele vejen igennem, så jeg er godt tilfreds. Du er ny på stedet her. Ja. Hvordan kan det være? Det er den gamle træner, Erik Elmelund. Han er gået fra, og så var det mig, der blev den heldige udvalgte til at overtage det. Har du selv spillet skolefodbold? Ja, jeg havde Erik, da jeg gik i 7., nej, 8., 9. og 10., der havde jeg Erik selv som træner, hvor jeg startede de første 2 år som bak, og det sidste år, da jeg gik i 10. klasse, var jeg angriber for klubben. Fint. Og kan du huske nogle gode oplevelser fra turneringen? Jamen, jeg kan både huske, da jeg selv var med det sidste år, hvor jeg blev topscorer for vores hold, de 3 runder, vi var med. Og så kan jeg huske, at min søster, hun har været 2 år i parken, hvor jeg har været inde og se hende, hvor hun blandt andet har fået Brian Laudrup's teknikerpris. Det var i 96. Det stemmer. Så du kampen? Jeg var inde og se kampen. Jeg har været inde og se kampen alle de år, hun har været med. Ja. Så det har været stort for mig, og jeg har været meget stolt af det. Så Ekstrabladets skolefodboldsturnering, den betyder rigtig meget for mig.